Sådan her, så kan man ligesom ikke se, hvad vi vælger. Hej allesammen, og velkommen til den her video. I dag der har jeg Josefine med, og det er en af mine veninder fra min klasse. Og hun har også en YouTube-kanal sammen med to andre af hendes veninder, og den vil være linket ned i beskrivelsesboksen. Og vi har også lavet en video sammen på hendes kanal. Ja. Så den kan I gå ind og tjekke ud i en af de her hjørner. Jeg ved ikke, hvad det er. Og ja, så skal vi egentlig bare til at komme i gang. Vi skal lave Most Likely 2, og vi har sådan, hvis I ikke ved, hvad det går ud på, gør de fleste nok, så, ja, så har vi et, hvor der står animator, en, der står Josefine, og så ja, skal vi sådan, hvem kan mest finde på det, og sådan noget. Og så, ja, og så skal vi så tage det billede op, og den, der kan være det mest. Og ja, så skal vi bare komme i gang. Ja. Ja, hvem kunne mest finde på at råbe af noget, der ikke var levende? Åh, fanden. Der kravler en myre. Nej, jeg er ikke død. Nå. Okay, 3, 2, 1. Jeg tror faktisk, der er spæk 2. Ja, okay. Fordi, altså, jeg kan godt blive sur på min telefon, eller computer, eller iPad, eller sådan noget. Ja, så taler man sådan til den, eller råber af den. Ja, så det kan vi nok ikke så gøre. Det kan godt være, at vi bliver lidt uenige i den her, det ved vi ikke. Hvem kunne finde på at synge i badet? 1, 2, 3, jeg synger også pissegrønt. Hvem kunne finde på at glemme for eksempel hinandens fødselsdag? Jeg ved ikke, om jeg kunne finde på at glemme hinandens fødselsdag. 3, 2, 1. Ja. Jeg tror også, det er sådan noget spæk 2. Jeg ved ikke, hvad din fødselsdag er. Er det ikke den 13. april? Nej. Det er den 14. april. Nå, okay, det var fucking tæt på. Du har ikke... Okay. Ja, og jeg har fuldstændig tæt. Jeg er ikke tæt. Fuck, jeg er dum til navn lige nu. Hvem kunne finde på at spille syg for ikke at komme i skole? Kan du vise mig, når jeg ser den? Jeg har gjort det før, det ved jeg. Det har jeg også. Ja, det har jeg også. Det er der nok mangler på. Hvem er sjovest? Ja, jeg skal lige se på det der står. Hvem er den sjoveste? Nej, hvem er sjovest? Hvem er sjovest? 2, 1. Hvad? Hun lyver tit, så altså. Det er derfor, jeg er for. Hvem kunne finde på at snakke med en fremmed? 3, 2, 1. Vi satte os i dag, stod hen, for der stod et eller andet med min iPad, den skulle, køle af, fordi den bare var for varm, og ja. Så der skulle skyggen. Ja. Okay, men ja, videre. Ja. Det er mobil. Aha. Der havde jeg jo bare sådan noget. Den er kold. Vi har lige sådan nogle... kanelbuller. Okay, hvad har vi nu her? Hvem er den bedste danser? Ej, jeg vil selv godt hende derhjemme. Hvad? Nej! 3, 2. Jeg har ikke lavet dem. Nej! Mm.
Hvem er den mest nørdede? Ingen. Det er ingen af os. Men vi bare slet ikke. Hvem kunne finde på at bruge penge på noget, de ikke havde brug for? 3, 2... Nej, jeg ved det ikke. Okay, 3... 2... 1... Nu! Jeg tror også begge to, men det er fordi, at jeg kunne godt finde på at bruge penge på et andet. Og så når jeg kommer hjem, så er bare sådan lidt... hvad fuck skal jeg bruge det til, faktisk? Okay, ja. Men... ja. Hvem kunne finde på at sove hele dagen væk? 3, 2, 1. Jeg stopper klokken 6. Jeg kan aldrig finde på at sove hele dagen. Jeg kan heller ikke stoppe klokken 6, så jeg kan ikke sove mere. Det er Cecilie, der kan det. Ja. Der var en gang, hvor vi skulle til Sommerland, så kommer vi hen til vores veninde, og vi skulle over og hente hende og sådan noget. Kommer vi ind, så sov hun fandme stadigvæk. Ja, og vi blev virkelig sådan. Ja. Hun blev virkelig hurtigt færdig. Hvem kunne finde på at droppe i skolen for at være sammen med venner eller veninder? Jamen, de går også i skolen. Sjovt nok. Ja, det kunne Jose. Hvem fyrer den okay, godt. Hvem fyrer den af på dansegulvet? Mig. Videre. Hvem kunne finde på at ødelægge det? Med vilje eller hvad? Ja. Med vilje eller? Hvis det er med vilje, så er det dig. Jeg kan godt lide, hvis jeg lige drømmer det. Jeg synes, det er sjovt at ødelægge ting. Hvem kunne finde på at stille dumme spørgsmål? Du springer over den, eller? Ja. Hvem er den største drama queen? What? Lidt. Du skal ikke røre mig. Du skal ikke tænde til mig. Du skal ikke tænke på mig. Du skal ikke kigge på mig. Okay? Genkender du det, Anne? Nej. Genkender du det? Kan vi komme videre? Ja. Hvem er god til at pakke for meget? Hvad? Hvem er god til at pakke alt for mange ting? Men jeg pakker bare alt for meget, men jeg glemmer alligevel lidt eller andet. Ja, sådan har jeg det også. Jeg pakker 3 tasker, når jeg skal over til min far eller sådan noget. Og alligevel har jeg glemt alt sin ene ting. Alt sin ene ting. At synge forkert i en sang og bare lade som ingenting. Det kunne vi nok begge to godt lide. Ja. På. Det har mest sådan været begge to, synes jeg. Men altså, nu er der ikke flere spørgsmål, så altså, ja. Ja, men altså, jeg håber, I kan lide min telefon. For Jose. Nu tager jeg også din. For mig. Farvel! Men husk at like, abonnere, kommentere og følge. Eller lad være. Jeg fik dine tænder i min arm, eller den her finger. Jeg fik din arm i mine tænder. Ja. Nå. Men ja, I kan følge Jose, jeg skal til at sige noget sødt om dig. Jeg skal til at sige noget sødt om dig. Så kom videre på hende. Okay. I kan følge Jose på hendes Instagram, som står heroppe i en lille bitte streg heroppe. Og ja, og så... Der er fucking træ. Og så, hvad hedder det, så kan I
står alt midt i slutningen af den her video, så skal like, abonnere og kommentere, og så ses vi bare i min næste video. What the fuck? Jonas! Hej hej! Can't keep my hands to myself. No matter how hard I'm trying to, I want you all to myself.